mine damer og herrer. I anledning af TV2's fødselsdag drejer lykkehjulet igen. Så bed velkommen til vores to værter, Stefania Bortolivo og Mikkel Krüger. Rigtig hjertelig velkommen til lykkehjulet. I dag der er det den 1. oktober, og for præcis 30 år siden, ja, der sendte altså TV2 for allerførste gang. Og det skal naturligvis fejres, og vi kunne vel næppe, Stefania, fejre det på nogen bedre måde end et gensyn med et af de programmer, som rent faktisk var på programmet den efterårsaften for 30 år siden. Ja, og de næste 6 dage, der vil vi altså igen sende et af de mest elskede programmer i TV2's historie. Så kære alle sammen, velkommen tilbage til lykkehjulet.